Ja, men når opgaven lyder på, at man skal skrive en side om sine erfaringer med lytteundervisning, så er det egentlig en paradoksal opgave, der understreger netop, hvor bundne til den skriftsproglige konvention vi er. Opgaven burde vel have indtalt din erfaring med lytteundervisning, så vi kan høre din beretning, og det vil jeg så gøre. Jeg har ofte tænkt tilbage på min første tid i folkeskolen som dybt bizarre. Vores dansklærer, hun insisterede på, at vi skulle starte hver dag, eller måske var det hver dansk time, med at spille blokfløjte. Så tager vi fløjten i højre hånd. Det blev en fast vending, der siden er blevet parodieret en masse gange omkring mit middagsbord med min familie. For at sige det mildt, så bryder jeg mig ikke særlig meget om min dansklærer, og jeg er ret sikker på, at den følelse den var gensidig, og det er jo så fuldt ud forståeligt. Jeg havde som lærer selv, eller også som mig selv ud i timen, kan man sige. Retrospektivt var min dansklærer dengang vel egentlig temmelig progressiv, eller også så tilhørte hun en glemt generation, for hvem musikken i pædagogikken spillede en stor rolle, også i danskfaget. Det at sidde og læse teksternes idé, det sendte mig tilbage til den tid, om hvilken jeg sjældent har haft noget godt at sige, men det har i dag åbnet mine øjne for, at intentionen med den der blokfløjte måske alligevel stak dybere end som så. I min erindring, der ser jeg sådan en klasse Hitlerjugend i sådan nogle ens uniformer spille Søren henter mælk til mor, mens de går strækmarch på række. Men når jeg tænker efter, så spillede lyden og det at lytte måske faktisk en ret stor rolle i undervisningen. Når hver dansk time indledtes med at lytte til sine klassekammeraters kakofoniske udgaver af de stykker, vi havde for, så sporede vores ører sig måske ind på detaljerne i lyden. En opmærksomhed på lyden, som måske ellers ikke havde så stor plads i en 6-7-årig elevs bevidsthed. Der var nok en pointe, og denne lyttende opmærksomhed skulle nok udmøntes i en opmærksomhed på bogstavernes fonetiske karakteristika. Vi skrålede for eksempel også lystigt med på alfabetsangen, som i den grad må sige sig have været en mnemoteknik, der har haft sin gang i alle skoler verden over. Som lærer senere må jeg så desværre erkende, at et aktivt arbejde med lytning ikke har haft den største plads i min undervisning. Jeg har inspireret min barndoms radioprogram og arbejdet med gyserhørespil, hvor eleverne skulle arbejde med lydeffekter og musik, og så efterfølgende reflektere over, hvad lyden egentlig gør ved deres reception. Og jeg har arbejdet med dramatisering af højtlæsning, med pauser, stemmeføring og intonation og gestik og alle de der ting. Jeg kan ikke huske en eneste gang, til gengæld, hvor min underviser på seminariet har sagt, i dag skal vi fokusere på det at lytte i undervisningen. Så det undskylder jeg mig med. Blinke smiley.